リカチュウ。Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Pokémon Moon. Vi er simpelthen inde i Aetherparadiset. Som altid, ram et like-knappen. Hvis vi kan nå 200 eller 300 likes på den video, så bliver jeg glade. Jeg synes, det der det er stadig fedt. Nå, vi er inde i Aetherparadiset. Alt er... der skal ting og sager her. Jeg skal nok prøve at guide jer igennem det her. Faber er en kæmpe douche. Ham kan vi ikke lide. Nå. Slemme børn. I bliver altså nødt til at ligge jeres hoveder ned her. Men jeg vidste alligevel, I ville kæmpe jer fremad. Jeg kunne se det i hver move, I gjorde. Så jeg vidste, at I ville prøve at nå vores præsident. Og det er derfor... Jeg vidste, at I ville prøve at... Og det er også derfor, jeg ved, at jeg vil være i stand til at angribe jer her. Og klare min... og overstå min tidligere fejl. Den eneste grund til at jeg ville lade jer ned på de laveste etager, var så jeg kunne købe tid nok til at få flere medarbejdere herop for at stoppe jer. Okay, Mr. Faber. Så du har nøglen til præsidentens rum. Det tror jeg han har. Ja, det har jeg. Jeg har den lige her. Så hvis du bare havde gemt dig, ikke? Så havde vi aldrig kunne finde vej, vel? Så havde vi været sat fast her for evigt, ikke? Så han er egentlig lige en lidt dum hav af hvad? Ja, det havde han nemlig. Han har ikke tænkt sig godt om. Det er nok. Lær de her børn en lærestreg. Vi har ikke tid til det her. Hjælp mig lige her, Natalie. Det vil vi i hvert fald. Faber er... Han tror, han er mega klog, men Hav, han er klogere. Han skulle bare gemme sig, så havde vi jo ikke kunne få fat i nøglen. Og det er det, Hav sagde lige der. Fantastisk. Lad os teste de her idioter. Jeg er virkelig sur på dem lige nu. 2 on 2. Magma, og hvad så? En Electabuzz. Okay. Yes. Har vi noget, der er fint? Altså, det er ikke skide godt, at... jeg synes, vi kører på en Magmar lige nu. This is going to hurt. Poison Fang. Okay, vi angriber to forskellige nu, det er ikke så godt. Okay, Poison mod ham. Lava Plume. Drill Pack. Wow! Flame Body, og vi var burnt. Okay. Det var ret heldigt, det der. Det vil jeg ikke tillade mig at sige noget imod. Det var ret heldigt. Okay, og vi er begge to flyvende. Jeg var sikker på, at Electabuzz ville angribe os først. Men det skete ikke, fordi vi var to flyvende. Okay. Jeg har burnt. Electabuzz er også poisoned. Altså, jeg ville skifte, hvis at jeg var havlen. Nej, det er Gladion, jeg kæmper med. Er det ikke det? Jo, det er Gladion, jeg kæmper med. Au. Okay, hvad kaster han på banen nu? 0 eller hvad? Ej, den er poison stadigvæk. Det havde jeg lige glemt. Perfekt. Okay, så slemt var det heller ikke. Thomas fik lige lidt bank her. Det vil jeg gerne indrømme. Han tankede lige et par slag og blev burnt. Det var ikke så godt for os. Men nu vil jeg se her. Fordi jeg er ikke helt sikker på, om vi skal kæmpe mod flere. Jeg kan huske, om vi skal kæmpe mod Faber igen. Det kan sagtens være, at vi skal det. Gætter på, det er på tide at gå tilbage til ærlig konservation af Pokémon for mig. At tabe til dig, det skaber mørke følelser ind i mig. De er nogle douches, dem her. Der er godt nok mange idioter i det her spil. Der er to tilbage. Han rystede lidt på hovedet. Det var ikke fedt. Hvordan kan det her ske? Altså, at blive bragt op i et hjørne af børn. Måske er det at hjælpe hinanden ikke så slemt igen. Natalie og Hav, jeg vil efterlade Faber til jer. Og han griner bare. Så er det nok. Jeg vil vise jer den sande kraft, som jeg ejer. Jeg er manden, som bliver kaldt Aetherparadisets sidste beskyttelse.
Vi vil afslutte det her med en multibattle. Kom så, Natalie. Lad os vise dem, at hvad vores Pokémon er i stand til. For Lily og for Cosmog. Okay. Jeg håber, Hav og mig, vi skal sgu nok klare det her. Det eneste, der er nederen, da jeg starter med Thomas, som er Burns. Jeg bliver nødt til at skifte ham med det samme. Jeg kunne bruge en Full Restore, men det synes jeg ikke, kampen er vigtig nok til. De har alligevel 4 Pokémons. Lydian og en... Det er virkelig ærgerligt, at Thomas er i skidt stand lige nu, faktisk. Men mindre de har healet den op, det har de måske. Det har de sgu. Okay. Okay, så bliver det slet ikke så slemt, som jeg troede. Vi kører almindelig drill pack på Lydian, fordi jeg tror, at den kunne ryge ned på en enkelt gang, hvis jeg er heldig. Wow, Raichu. Okay, slap af. Jeg skal også være med i det her spil. Okay, kan vi vide, om vi one-shotter vores også? Altså, det er en bug-type, og den er også flying. Det kunne jo være, at den overlever. Okay, den special moves. Ja, den røg også ned på et slag. Wow. Hvad er det, de vil? Altså, I skal også bringe ned jeres A-game, hvis I gerne vil vinde, ikke? Bruxish. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, hvor de har 2 Pokémoner, men I skifter ikke. Det synes jeg er meget bizarrt. Jeg tror lige, jeg bare vil lade Robin Samse komme ud her lidt. Så 2 Raichu'er. Det synes jeg kunne se lidt sjovt ud. Sej. Hvorfor vælger jeg den at gøre det? It's not very effective. Okay, det er super effektivt. Oh, der var en ned. Nej, det er virkelig dumt, at jeg har skiftet. Whoops. Det ser jeg. Se, det var den Pokémon, jeg havde i sidste spil. Eller i Sun. Vi laver altså lige en gigavolt. Bare fordi det er sjovt. Og vi er hurtigt, så kan det være, at vi one-shotter den. Wow, det ser altså voldeligt ud, det der. Jeg kan godt lide, at den ser sådan lidt ond ud lige nu, Raichu. Dens øjne, det var sådan... jeg tæsker jer lige nu. Gigavolt Havoc. Det ser fuldstændig sindssygt ud. Ja, ned med dig. Det gider vi ikke lege med. Fedt. Har de ikke én Pokémon tilbage? Det er alt for mærkeligt, at de så lige pludselig... Altså, når man har slået de 2 første, så vælger de så at angribe med én hver. Det giver nada mening. Hypno. Ja, okay. Altså, der er ikke nogen af os, der er super gode mod den, tror jeg. Jeg kan bruge noget Thunder Wave, bare for at være sikker på, at den røg ned. Nej, ikke hypnose på os. Jeg gider det ikke. Okay, så er det måske meget godt, at vi lige bruger noget Thunder Wave, så kan det være, at den ikke kan angribe så tit. Jeg ved ikke, om I nogensinde har læst Hypnos' tekst, i hvert fald i originale Pokémon-spil. Den er altså ret uhyggelig. Det er sådan noget med, at den hypnotiserer små børn og løber med dem og sådan noget. Det er virkelig mærkeligt. Oh, fedt. Spirit Shackle er super effektivt. Det er spøgelsesangreb mod Psychic. Er det ikke super? Jo. Det er sjovt. Det virker simpelthen som om Psychic og Ghost er gode mod hinanden. Sådan, Robin Samse. Du gør det godt lige nu. Så længe Robin Samse ikke bliver slået på, så går det. Ja, du må også se, dens defense er 54. Og en 2B er... Special attack er kun 98 i forhold til. Nå, okay. Det er mærkeligt. Thomas levelet op. Feather Dance. Hvad er det, når nu Feather Dance gør? The user covers the target's body. Okay, det er sådan en, så den ikke bruger, har så meget skade. Modstanderen. Drill. Alle de her angreb er bare ret fine. Ved du hvad? Keep old moves. Selvom det lige før, det kunne blive sådan en tank-ting. Tank-fugl, fordi man kunne få modstanderens Pokémoner til nærmest ikke kunne give noget skade. Nå, hvad siger du så, mester? Jeg vil gerne hjælpe med at redde Lily, så jeg er på vej lige frem. Det har du ikke noget imod, vel?
Han disser ham mega meget, Faber. Ja, han kan godt se, at han er i problemer lige nu. Så. Okay, jeg har ikke nogen problemer med det. Farvel, Faber. Tak for nøglen, Mr. Faber. Farve er mega, mega douche her. Jeg kan virkelig godt lide det. Det er derfor, jeg ikke kan komme til at kunne lide børn. Nej, når børnene er seje og tisker dig, når du er en skurk, så er det også skidt, ikke? Jeg gider ikke engang snakke med ham. Afsted med os. Jeg skal sætte med at finde ud af, hvad der sker herinde. Wow, hvad for går der her? Der er Teams Golf gutter over det hele. Hvad er nu det for noget? Der står Gosma. Har vi ikke tisket ham nok snart? Han griner bare. Wow, der er ligesom en kæmpe billion Team Skull medlemmer her. Så organisationen arbejdede i virkeligheden sammen med Team Skull. Det her, det er ligesom alt for hjernet. Altså, det er ligesom lidt for overraskende til mit hoved. Det kan mit hoved slet ikke klare lige nu. Natalie, lad os tæske nogle Team Skull medlemmer lige nu. Ja, lad os gøre det. Jeg ved faktisk ikke, om jeg bare kan løbe rundt om. Nej, det kan man ikke. Kan vide, om jeg burde skifte... Nej, jeg skal ikke save. Jeg tænkte lige på, om man skulle skifte Tomse ud med Robin Samse. Jeg tror, der er nogen, der bruger nogle GoBats og sådan noget her. Uden at gætte på det. Men bruger Team Skull ikke tit det? Okay, jeg bliver nødt til at sørge for, at bossen ikke får beskidte hænder. Så jeg bliver nødt til lige tæsk dig for ham. Okay. Fint nok, mester. Whatever you say. Okay, Team Skull Grunt angriber mig. Han har en Pokémons. Golbat. Det er sjovt, jeg sagde, der var en Golbat. Kom så, Robin Samson. Ikke noget hypnotisering, confusion. Goyle, please. Bitte. Golbat. Det kan være. Jeg burde måske bare have brugt det der Ultra Super Move. Det er også lige meget. Psychic er fint nok. Psychic okay. Det er okay. Og jeg tæskede ham fuldstændig. Åh, det er synd for det, Team Skull. Videre. Der er endnu en gut. Hvad siger du til os? Det her, det er for vores sponsor, som giver os penge. Så han sagde bare egentlig, at han prøver at beskytte stedet. Fordi at de har giver os alle pengene. Team Skull, så simpelthen, de får simpelthen penge af Aether Foundationen, eller organisationen. Eradicate. Det er til gengæld ikke lige så godt. Er det Lasse? Jeg tror også, jeg kan ikke huske, at Lasse også var, fik det tæsk af den her. Det kan være, jeg skal Thunder Wave, og så skift. Eller også, så skulle jeg bare bruge Giga Vault. Jeg har sikkert one-shotted den. Lad os se, Crunch. Avoided the attack. Okay. Ved I hvad? Vi ved I hvad? Giga Vault, altså. Det er det, vi gør. Jeg har faktisk ikke brugt de andre angreb. Jeg ved, om det der Thunder Wave er anderledes, når man bruger det i en set move version. Det kan være, at det også giver skade eller sådan noget. Helt vildt. Giga Vault Havoc. Skål derude. Det kunne være fedt, hvis vi bare one-shotter den, så skulle jeg bare have gjort det til at starte med. Det skulle jeg bare. Pikachu går helt amok. Eller ikke, Raichu går helt amok. Freya levelede også op. Oh, og den vil gerne lære Crunch lige nu. Det tror jeg faktisk rigtig godt, vi kan bruge. Dark. 80 og 100% accuracy. Bites har en mulighed for at flinche, men det er et bedre angreb. Fedt, så har vi Crunch med Freya. Det kan vi godt bruge. Lilligan levelede også op. Al den styrke, vi har, det kommer fra de penge, vi har fået fra organisationen her. Okay. Ja, jeg tænkte nok, der var lige en til her. Jo. Du er rimelig stærk, er du ikke? Så kan du gå lige frem. Jeg er ikke nogen idiot. Jeg kæmper ikke kampe, som jeg ikke kan vinde. Det er den klogeste af dem. Det her spil, det har nogle ret mange sådan nogle sjove oplevelser. Hey, du er mega stærk, hva'? Ja. Ham der, han vil simpelthen ikke kæmpe mod os. Vi skal sikkert kæmpe mod Gosma lige om lidt. Og jeg tror simpelthen, han starter med den Pokémon, som vi godt ved, at Thomas er rimelig, rimelig, rimelig,
ekstremt god måde. Jeg kunne også starte med Jan, men jeg tror, at vi starter på den her måde. Og hvad siger du så? Jeg er ikke stærk nok endnu. Alle de dage, jeg har kæmpet alene og helt alene, eller kæmpet for mig selv og alene, var det alt for ingenting? Var det det? Gossman, han er alt for sej. Han kunne bare ikke kæmpe mod Gossman alene og klare ham. Men det kan vi. Vi skal nok vise os, at vi er stærk. Den hadede boss, som tæsker dig og lægger dig ned og aldrig giver op. Ja, den store slemme Gossman er lige her. Jeg gjorde den der lille forkælede møgung en tjeneste og smadrede ham. Ja, det var mig. Du ved, jeg kan egentlig godt lide dig, knægt eller barn. At efterlade dig ligesom på den måde. Efterlade knægten på den måde og ønske om at blive stærkere og stærkere. Du ved, du er virkelig sej egentlig et eller andet sted. Og du er endda kommet så langt, at du er kommet helt over Team Skull. Hvad sådan? Han snakker en og stadig om Gladion. Okay. Altså, du er kommet så langt, og du er endda kommet helt over Team Skull, og du har sagt fra over for din egen mor. Det var ret imponerende. Så hvem er hans mor måske? Og nu er det din tur. I lille møgunger og idioter, I lille små nørder, bliv ved med at komme i min vej. Ligesom et stykke røg, som jeg ikke kan vifte væk. Det er på tide, at jeg ligesom kaster ild mod røgen, mod der, hvor røgen kommer fra. Så han vil rimelig meget gerne tæske os, og han starter simpelthen så meget med den der bug-type Pokémon, som bare kommer til at få tæsk her, mærke. Golisipot. Jeg kan godt lide hans tema, faktisk. Hvis I går på YouTube, så er der faktisk allerede nogen, der laver nogle ret fede covers af nogle af de her sange fra Pokémon Moon og sådan, som jeg vil anbefale at kigge på. Okay, vi kører her igen. I kender rutinen. Big Blast. Lidt for sejt angreb. Især når... Nej, jeg bruger Sword Dance. Det gør han altid, at starte med. Men det kan være, der sker det samme som sidste gang, at jeg one-shot ham. Ellers så bliver han altså kastet ud af kampen, fordi han har en ability, som kaster den ud. Nej, one-shot. Det er altid godt at starte en kamp med et lille one-shot, fordi så, så går det hele ret nemt. Ofte. Føler lidt, vi ikke får brugt Masquerain. Den kender jeg godt, den er flying og bug også, tror jeg. Ved du hvad, vi prøver lige at få Jan ud. Jeg tror, Jan han godt kunne tænke sig lige at brænde den. Nu har han lige talt selv om ild, Gosma, så må vi lige vise ham, hvad vi kan her. Ja, det er den. Intimidate. Hvad er det? Special attack? Nej, bare angreb. Okay. Firefang. Jeg er ret sikker på, at det er godt mod den. Bug Buzz. Der gør det. Wow, det gjorde overraskende meget skade, faktisk, det der. Okay, hvis den får critical, så tror jeg, at Jan ryger ned. Men vi bliver lige nødt til der. Ej, det er irriterende, den er hurtigere end os. Det gjorde Nallepalle. Okay, med Masquerain er nede. Det er fint. Det er godt klaret, Jan. 4 HP. Jeg vidste godt, den lige ville overleve på noget næppe, men det var altså ret tæt, det der Pinsir. Det værste er, at det er... Freja er egentlig også god mod den. Vi prøver altså lige Freja her. Kaste nogle sten i hovedet på den. Pinsir er en af de ældste Pokémons. Den er faktisk fra de originale rød og blå. Jeg kunne finde den i Safari-zonen dengang. Jeg tror faktisk, der er Mega Evolutions og alt muligt efter. Rock Slide. Det er vist angrebet. Okay, kom så. Ja, det er super effektivt. Hvad fanden er det for en angreb? Det er også super effektivt. Okay, det var kun én gang. Okay, Rock Slide igen. Nu håber vi, det rammer. Det har faktisk en chance for ikke at ramme. Men det gjorde vi alligevel. Okay, vi har et hold, som faktisk, der er ikke nogen, der, vi mistede ikke nogen den her gang, og alle gjorde deres job fuldstændig fedt. Nice. Og Robin Samtidig kæmpede også lige, og vi er faktisk ikke færdige. Det sagde jeg for tidligt, faktisk. Ariados, det lyder som noget flyvende, gør det ikke? Vi prøver lige at Robin Samtidig. Robin Samtidig skal nok få tæske, det kommer nok et slag og sådan noget, men vi kan lige...
Det lyder som noget, der er flyvende, det her. Det var det ikke. Vi bruger lige... Åh, oh, jeg skulle have brugt Psychic med det samme. Ej, og den undgik angreb. Hvorfor under det? Det er så dumt. Hvorfor... Oh, hvorfor trykker jeg ikke Psychic? Det var fordi, jeg var helt oppe i hovedet med, at jeg skulle skifte og skulle bruge Thunder Wave. Og så var det det. Ved du hvad? Så må vi bruge noget Drill Pack her. Det er... Der er ingen mercy lige nu. Der er ingen barmhjertighed. Drill Pack. Ej, den er hurtigere. Ej, det er fordi, den bruger Sucker Punch. Okay. Det der Sucker Punch er virkelig effektivt. Ja, okay. Åh, oh, her. Altså, den gjorde mega skade, men den har sikkert heller ikke noget defense overhovedet. Yes, jeg slog til. Hey, hvad er der sker med dig? Hvorfor kan jeg ikke smadre dig? Det er fordi, min Pokémon er mega nice. Sådan er det bare. Hashtag thug. Nej, lad være. Gosmer, hvad er det, der er galt med dig? Det ser ud som om, jeg ikke har noget valg. I må hellere komme igennem her. Hvordan ser mine Pokémons? De er faktisk all low. Jeg kan ikke huske, hvad der sker her. Please hjælp Lily og red Cosmog. Hvis jeg tæsker, så bliver jeg nødt til at blive i mindst lige så stærk som dig. Jeg kan ikke tro på, at du alligevel vandt over mig. Hey, jeg kan ikke lide det her. Hvorfor er det altid, at det skal være sådan her? Okay, vi bruger bare vores heals på nogle af de her Pokémon, der er faldet. For jeg ved ikke, hvad der sker herinde. Og så køber vi nogle flere potions, når vi kommer ud herfra. Jeg er virkelig ikke fan af det. Jeg er egentlig heller ikke fan af, at... Vi prøver at smutte ind nu. Men det kan være, at det skal være næste afsnit, for jeg kan se, at tiden er ved at løbe. Tusind tak, fordi I ser med. Husk at efterlade et like, som altid. Følg mig på Instagram, alt det der snask. Og så ses vi i næste afsnit, hvor vi forhåbentlig redder Cosmog og Lily. Hej hej! Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet. Og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.